Altså man gør det, at man fjerner alt det døde og det gamle derinde, så man kan få noget mere åben og noget lys på. Det skal være noget, man har 50% lys i et læhegn. Derfor skal man have åbnet op for at se, hvad der er af forskellige planter. Og så man gør det, ligesom man kan se her, at man tager alt det ud, som ligger ind og sidder i vejen og noget, så man kan komme ind og se, hvad der er. Som man kan se her, så har vi ikke startet her endnu, så man kan se, der er langt mindre lys end, eller luft end 50%. Så det er måske 10 eller 15% luft. Men hvor længere vi kommer herind af, der har vi taget mere og mere, så det bliver mere de 50%. Så det er vigtigt, at du får de 50%, fordi hvis du ikke har de 50% luft i læhegnet, så kører vinden ind over og laver sådan en turbulens bagved læhegnet. Og det gør jo også bare, at det kan faktisk en skid at have læhegn på den måde. Så derfor er det meget vigtigt, at man har de 50%. Altså i et læhegn er det meget smart at have noget sådan bagerst på bagsiden, noget der går op og lukker, for eksempel som pil eller ja, alt sådan noget. Eller rødel, buske også, hassel. Der kan være meget forskellige. Man kan også bruge men det er rigtig godt at have buske forrest og træer, som går hurtigt bagerst. Så du kommer op og lukke og ud og lukke. Eller hvad man skal sige, ud og lukke på samme tid. Så på den måde er det nok det bedste. Ja. Ja, her er vi i gang med at fælde et asketræ, fordi det har fået toptørhed. Altså askesyge. Så ja.